Vi opfylder andres drømme, og vi opfylder vores egne drømme. Og det er vigtigt, at når folk de kommer ind, førstehåndsindtryk, har fint og rent og lyst. Og Lauren er med til at opfylde mange af de drømme, når folk de kommer ind ad døren. Så er der altid rent, der er altid fint. Og det gør, at folk de føler sig hjemme og har hyggeligt at være. Vi ser frem til et langvarigt samarbejde sammen med Lauren, så huset kan holde sig smukt, fint og dejligt i rigtig mange år endnu. Vi skiller os ud ved, at vi er kompromisløse i forhold til alt, hvad vi laver. Vi laver noget af verdens bedste øl, og vi synes også, at vi har nogle af verdens bedste barer. Og hvis man bare kigger på indretningen af et sted som det her, så kan man se, at vi går op i, hvordan det er, tingene ser ud. Vi valgte Lauren, fordi at de havde et godt produkt, der var konkurrencedygtigt, men også fordi, at jeg ved, at de folk, der arbejder for ham, har nogle ordentlige vilkår. Og jeg ved, at han har nogle gode værdier, og det er vigtigt for os. Vi vil i Ankersen meget gerne sætte standarden for de ting, vi gør. Vi sætter sikkerhed, service og miljø i højsædet. Det gør vi ved, at vi vælger nyeste teknologier inden for vores busindkøb. Og vi har valgt Lauren som vores rengøringsselskab, fordi de har de samme værdier inden for at passe på miljøet. De har gode arbejdsforhold for deres medarbejdere. Det går vi også ind for. Vi har været i busbranchen i mange år, og vi gør det godt. Lauren har været der i 23 år. Og når man har været så længe i branchen, så ved man godt, hvad det drejer sig om.